Hallo og velkommen tilbage til en ny episode af min vej til at blive selvstændig landmand. I dag skal jeg ud og tage nogle kartofler op. Man ser det her. Og så skal vi sætte en sprøjt. Noget DFF ved det, vi har sået sidste uge. Og så kommer der en og kører korn fra, eller står og kører kartofler fra, og så skal vi så selv tage kartofler. Men inden vi skal i gang med at tage kartofler op, så skal vi lige have... Det ikke til at se en skid ud af det sorte hul. Men så skal vi lige have gjort pladsen klar til, at vi kan kartofler hjem. Så vi lige starte med at skrabe pladsen, og så lige sætte halm op. Så det vil vi gøre. Fordi det går særlig stærkt, men vi havde lige lidt problemer med lige at få den indstillet ordentligt. Og det var en blanding af, at vi havde de her forholdsvis meget top, og så nede i den anden, der havde vi sådan noget lerklumper, vi slåsser med. Så nu får vi nok lige en til at komme og stå på optagen, mens vi tager den der forhøj op ned i den anden. Og så må vi så se, om det gør nogle forskel. Det gør det selvfølgelig, men der er virkelig meget jord i. Men planen er den, at vi skal levere 2500 tønder her på mandag. Så det er derfor, vi starter her i dag. Og så regner vi med at tage resten op mandag morgen. Og det er så det stykke her. Og det derover. Og det bliver skåret fra landet igen. Og der er cirka 6 hektar, så det er i hvert fald nok til de 2500 tønder. Men indtil videre, så er vi faktisk positivt overrasket over udbyttet her i. De ligger på jo mellem 480 og 500 tønder i den her årlster her. Så vi er rigtig godt tilfreds. Og så på mandag, så finder vi så ud af, hvad stivelsen den ligger i. Så hvis den ligger omkring de der 19-20%, så er det bare rigtig dejligt. Er vi kommet i gang med at tage kartofler? Jamen, de kører faktisk okay. Men det er så, nu er vi så tidligt på sæsonen, så vi døjer en lille smule med at rykke kartoflerne til opperen. Så lidt det der er vores problem, det sidder. Prøv at se her. Det sidder bare håbløst fast. Men ja, det er sådan det er. Vi er nødt til at i gang. Så der vil være et lidt større spil nu. Senere på sæsonen. Hvis man også kigger ud på kartoflerne, så kan jeg også se, at der er stadig meget vækst i dem. Men nu fik de jo så lige 17 mm vand i går. Ja, nu ser de grå af nu, og rødderne de er også helt, de er helt hvide. Det er lidt ærgerligt, men det er jo ens for alle, og det er der ikke nok at gøre ved. Men vi kan lige prøve at gå op og kigge.
på maskinen, og hvordan det sidder op tanken. Som I kan se, så er det dem her. Det er de her jordknolde her, vi slår sig ekstremt meget med. Det er sådan en sten. Men det er dem her. De er ikke, jeg kan ikke slå dem i stykker. Det er lidt ærgerligt. Så er den evige diskussion, om man skal tage, sætte nogle folk på optagerne, om det kan svare sig. Og det kunne du måske godt lige her. Men som jeg kan se, der nede i bunden der, så har vi delt stykket op. Fordi der nede i lærjorden der, er vi nødt til at skære på maskinen. Skal det her. Så. Men det er desværre sådan, det er. Nu er det så heldigvis slået, hvad var det, var? 25 mm vand her i næste uge. Og det gør også, at optagningen den bliver noget nemmere, fordi de der store lerklumper der, de bliver blødt. Tak fordi I gad at se med, og jeg håber, I synes det var fedt. Så skal jeg nok lige blive noget bedre til at lægge nogle flere videoer. Man kan argumentere for et år mellem hver video, det er måske lige... Det er måske lige mig nok at ro. Men altså, hvis der er noget, I gerne vil se, så... smid da alle lige en kommentar med, hvad det skal være. Så finder jeg ud af det.
Og har I nogle spørgsmål, så endelig bare skriv dem, så skal jeg svare på dem så godt som jeg kan. Så, men tak fordi I så med.